Hej og velkommen til kanalen, og som jeg nok kunne se på introen, så skal vi til at kigge på Louise Dæk. Og det der gør, eller kommer til at adskille sig fra den her test til de øvrige test, der, det er, at jeg egentlig kun kigger på de her tre typer Louise. Det tager relativt lang tid at køre dem igennem og få lavet alt filmen og få det redigeret og sådan noget, så jeg har egentlig besluttet mig for, at lige med Louise her, så tænker jeg egentlig bare at køre dem særskilt. Ellers så ved jeg jo, så plejer jeg at køre dem op imod mod Hyraxen. Men det bliver den her ikke tæft. Det er lidt svært, så vi når at få tid til det hele. Og dem vi skal kigge på, som jeg nok kunne se introen, det er, at vi skal kigge på en Louise Griffin med et hvad man kalder meget skala. Præget tråd. Så skal vi kigge på Louise Champ med lidt mere aggressiv tråd på, men stadigvæk ikke super voldsomt. Og som I kan se, dem har jeg kørt med en del år nu. Så de er godt slidte. Og så skal jeg selvfølgelig have Rowdy'en her med, med en meget mere aggressiv tråd. Og det, der kommer til at ske, det er part 1, der kommer i dag, hvor jeg lige går dækkene igennem og mine tanker omkring det. Og så skal jeg selvfølgelig ud og køre med dem i part 2, og så i part 3, så kommer egentlig sådan lidt en evaluering af, hvordan det egentlig er gået med det her test og sådan noget. Grunden til, at jeg også lige blev forsinket lidt, det er, at mit ene Louise-dæk, det er simpelthen punkteret. Så det skal jeg lige have lappet her i weekenden til, når vi er til quarterkoppen, og det blev også en årsag til, at part 2 i den her del også blev en lille smule forsinket. Det er jo, fordi vi skal ud og køre her i weekenden, og skal vi køre quarterkoppen, det glæder jeg mig enormt meget til. Jeg vil sige, hvis du ikke er meldt til at bo her i nærheden af Jylland, eller har lyst til at køre efter det, så endelig tag med til det. Det er mega hyggeligt, mega spændende. Jeg ved, der kommer nogle nye med, det er der som regel hver gang, og komme ud og køre. Vi er som regel også nogen, der kører længere tid, som gerne tager nogle af de nyere med ud og køre. Ja, hvis vi starter med det første dæk her, Louise Griffin, som jeg egentlig har sat på et sæt stålfælge, en SSD-klon bare i Deep Dish, eller en RC4VD-klon i Deep Dish, så er det egentlig et dæk, som jeg har købt, fordi jeg synes, det ser meget realistisk ud i forhold til, og som jeg nok kunne se på min Bronco her ved at lave den til en trailbil, så havde jeg tænkt, at det her dæk egentlig skulle bruges til den bil. Det er det forkerte fælge, jeg har fået på, så den skal jeg lige have lidt bestilt nogle hvide fælge, som kommer til at passe til en orange bil, som ikke har så dyb en indpresning, som den her har, så kommer det derover på. Men lige til testen her, der kommer de så køre på de her deep dish fælge. Og tanken med dem, det er jo selvfølgelig, at jeg gerne vil have sat et dæk på, som ser realistisk ud. Det, som gør, det, der kan give den her udfordringer, det er jo selvfølgelig, at selve trådet her jo ikke er særlig aggressivt. Men som I nok kan høre her, og jeg har lige vasket dem og gjort dem rene, og lige vil se at puste dem, så kan I høre, det er egentlig et fint gummi, de her Louise-dækker. Og det gode ved Louise-dækken her generelt er jo, at det er jo ret godt sådan budgetorienteret dæk. Altså det vil sige, det er ikke super dyrt. Men jeg synes også, der er nogle ting, hvor det falder lidt igennem i forhold til de andre dæk. Men jeg ved, at det er et meget populært dæk generelt at købe, derfor så tænker jeg egentlig at teste den her. Der tester dem lige op mod dem selv. Så det dæk her er egentlig ment på min trailbil. Der var jeg egentlig ville tro, at den egentlig kunne faktisk gøre sig rigtig godt. Det var, hvis vi havde noget rigtig rock crawling eller køre på sten eller bjerge, så tror jeg egentlig, at fordi den egentlig er ret godt stikker, og den har de her, at den faktisk vil egne sig rigtig godt til det, i hvert fald med den her. Jeg er lidt spændt på, hvordan den klarer sig ude på de her vores de her fire forhindringer med sideforhindringerne til. Udenbart så tror jeg, at den klarer sig udmærket, men jeg ved også godt, at den kommer nok til at falde igennem på en del flere steder, specielt når vi er ude og køre i, hvor der er noget sandet underlag og andre ting. Det kan godt være, at den på rødderne måske ikke kan få fat, men jeg har nok ikke de helt store forhåbninger til, at den her, den ligesom excellerer helt vildt. Jamen, så kommer vi til den næste i rækken her.
og det er vores chapdæk. Det er jo sådan et dæk, som jeg har kørt med faktisk rigtig længe og kender rigtig godt, synes jeg. Både kørt den på min Axial Gladiator, og jeg har kørt den på min Element, og jeg har kørt den, altså Enduro, og jeg har kørt den på min Ecto, og jeg har faktisk også kørt den med de her fælge, de passer til min Bronco, kørt med den på den, så jeg har faktisk brugt det her dæk til rigtig mange ting, og synes også, det har rigtig mange gode egenskaber af, hvad jeg kender til den. Dens største udfordring, det er selvfølgelig siger man, men tit når man får så store nubber, som den her har, og det tror jeg også, jeg nævnte dengang, jeg kiggede på Mikke Thomsen, det er, at hvis underlaget er, at du kører op mod noget hårdt, og den skal ikke gribe fat, så har dem her nogle gange tendens til at lægge sig ned. Så hvis du kører på hårdt underlag, så er det ikke altid, de sådan er super, super gode. Altså, der er de her lidt mindre nubber, nogle gange mere taknemmelige at køre med, fordi de lægger sig ikke ned, som dem her, de gør. Men sådan synes jeg egentlig, i hvert fald det, jeg har kørt med, at det var relativt godt kompromis mellem det. Det er et meget aggressivt dæk, og så et dæk med nogle nubber, som stadigvæk kan noget. Der hvor jeg tænker, at den her, i hvert fald det, jeg har oplevet, nu har jeg kører jo også ude med dem her op til at lave de her dæktester, hvor jeg prøver at vise jer ude på den her rute, jeg har, hvad det egentlig er, de er gode til. Der hvor jeg synes, at den her, den faktisk gør sig bedre end routing her, det kommer jeg godt til at snakke om lidt routing, det er, at den her faktisk har, synes jeg, har sådan nogle relativt gode sightelling egenskaber. Og det er egentlig, synes jeg, ret imponeret af det her billige dæk, det er faktisk, at selvom det er så, det er jo ret blødt, som I kan se, og det kan give sig en hel del, så synes jeg egentlig ikke, at jeg oplever, i hvert fald både når jeg kørt med min Gladiator og med Broncoen, at dækket har en tendens til at kollapse, når vi eventuelt sightheller sådan her, eller kommer ned i nogle ret slemme, altså der holder den sig egentlig ret godt, som jeg trykker faktisk en del her, men dækket, det holder sig egentlig fint, som det skal. Og de kører alle sammen dem her med standard foamy, altså deres egen foamy. Og det gør altså også, de er ret bløde. Og derfor er det også en af grundene, jeg tror, det er en af grundene til, at jeg begyndte at køre rigtig meget med uventilerede dæk. Det var da jeg startede med at køre med den her, det er, at jeg synes, at det egentlig er fint blevet nok i sig selv i et uventileret dæk, som den er. Ja, så det her, det synes jeg egentlig faktisk tit har fungeret som et rigtig fint all-round dæk. Til mit brug i det her. Ja, jamen, så kom vi til routing her. Og de her routing er faktisk nogle, jeg har lånt af en makker, der kører. Det her, det er jo et meget, meget populært dæk, du ved. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der kører med det. Både fordi det er selvfølgelig til at komme til for penge, men det har også et super aggressivt tråd. Altså nogle store knubber her. Som virkelig er helt eminent i meget, meget løs sand og løse egenskaber. Jeg synes måske, sådan i hvert fald i forhold til den måde, jeg gerne vil have mine biler til at se ud, så synes jeg, at trådet måske er en lille smule for aggressiv til min smag. Men det er jo, som man gerne vil have det selv. Ja, mine erfaringer med det jeg har kørt med nu her, og det jeg kender fra før, det er, at når man skal lige over ting, så kører det super godt, og specielt hvis det er løst underlag, så kan det virkelig excellere det her dæk. Det har selvfølgelig også en tendens til at lægge knubber ned en gang imellem, hvis det er meget hårde ting, man kører op af. Der hvor jeg synes, og det er jo selvfølgelig mine egne erfaringer med det her dæk, det er specielt når man sightheller, at den simpelthen har en tendens til at falde igennem det her dæk. Altså den har ikke rigtig, i hvert fald hvad jeg synes, jeg oplever, når jeg kører med det. Noget super godt mønster her til at modvirke, når man sightheller med den her. Og om det er mig, eller om det er svært at sige, men nogle af de andre, jeg kører med nogen, der er meget imponeret af det her dæk, og jeg kører med nogen, der er, måske har den samme grad af lidt skeptisk til den som mig. Det er i hvert fald, at jeg synes, vi oplever tit, at det der med sighthill, men det er ikke den stærkeste, den har rigtig andre gode, fordelagtige ting, når den kører. Men lige sighthillingen, der synes jeg også, den falder lidt igennem. Den kører også på et par RC4VD Deep Dish kloner. Det her dæk, og det er jo et dæk af lån, så det blev taget af, når han havde færdig.
det kan give sig rigtig godt at have, ligesom de andre, bare super gode egenskaber sådan i forhold til at gummiet her. Det er faktisk rigtig fint. Så når man kigger på prisen, jamen så får man bare super meget dæk for pengene i det her. Og dækken er på ingen måde dårlige, synes jeg. Og min erfaring med dem er egentlig, at jeg synes egentlig, at de kan være deres. Når er det så, at det er sjældent, jeg vælger egentlig at køre med dem. Jeg har kørt lidt, når vi har været til nogle gange, så har jeg kørt lidt med Champen her, for jeg synes, den har nogle gode all-round egenskaber. Så fordi for at køre med 1904 Hyrex, der føler jeg ikke helt, at jeg har, hvad skal man sige, den samme forudsigelighed i de her dæk, som jeg måske synes, jeg har fået, når jeg kører med Hyrex eller med min 1904. Men her snakker vi selvfølgelig også meget, meget små detaljer. Og så sent som noget af de film, vi kommer til at se her, i hvert fald på den her gang, som jeg synes, jeg har valgt at tage noget film med, fordi jeg synes også, der skal være lidt film. Der klarer med Hyrex sig faktisk ikke super godt. Og der klarer det faktisk egentlig udmærket, så det har altså også noget med dagsformen at gøre, og vejret og underlaget. Der er rigtig mange faktorer i det. Og det er jo sjældent, man kan sige, et dæk, at det er meget bedre end andre. Altså, de har typisk hver deres gode egenskaber. Men sådan min umiddelbart forudindtaget tilgang til dem, og den erfaring, jeg har med dækkene, det jeg har kørt med dem et stykke tid nu, der er jeg nok forventet, at jeg kommer ud og køre med dem her, at de her sådan generelt nok vil all-round klare sig rigtig fint. Routen her vil være super god, når vi kommer ned i det løse sand og de løse sandsteder. Griffin her med det fine mønster kan overraske, når vi kommer op og kører, hvor vi har noget hårdt underlag eller kører på rødderne. Det håber jeg lidt, at det her mønster det faktisk kan vise, at det kan noget. Jeg har sådan en lille skuld plan om, at med tiden, når jeg kommer lidt længere hen og kører lidt med dem, at jeg måske vil prøve at klippe vandet i dem, så begynder de at læne sig lidt op af, hvordan et rupture deck ser ud, hvor der er relativt langt imellem de her, men et lille tråd. Så det er noget, jeg tror, jeg vil eksperimentere med tiden, og se, om jeg kan fomentere og performe lidt anderledes eller lidt bedre. Ja, men det var sådan lige den korte, hurtige gennemgang af de her tre typer dæk, jeg lige vil tage ud og køre med. Og fordi jeg ikke vil ud og køre nu, så, og jeg synes egentlig, at vi skal have lidt kørsel, så vi når vi lige sidder og kigger, så lavede jeg lidt research kørsel her den anden dag, hvor vi også havde et par nye med ud at køre, som jeg lige havde købt nogle nye biler og skulle prøve noget med nogle dæk, og ham den ene fik lov til at låne Rowdy'en her og køre lidt med dem, så synes jeg egentlig lige, vi skal tage lidt af det video med i det her, så vi også får lidt kørselsvideo ud af det. Og så vil jeg sige, som jeg sagde i starten, at part 2 kommer nok til at gå lige lidt tid, et par uger i hvert fald, inden at den kommer ud på grund af Qualer-koppen og andre ting, jeg skal nå. Men nu har jeg i hvert fald fået en teaser her på de tre Louise-dæk, som vi kommer til at kigge på. Og jeg glæder mig til at gå gang med at teste med mig, og jeg glæder mig til at se, hvad jeg egentlig kommer til at snakke om, når vi kommer i gang med part 3, altså selve evalueringen af, hvordan de egentlig har kørt op mod hinanden. For hvis I har set videoen, hvor vi kører med ProLine Hyrex mod ProLine Crawler, så når man kører med dem sådan direkte en til en på de samme steder og skifter dem direkte, jamen så bliver det faktisk ret nemt at se, om der er nogen, der falder lidt igennem på nogle områder. Så det glæder mig lidt til at se på de her tre dæk, hvordan de klarer sig selv direkte op mod hinanden. Men så vil jeg sige tak for den her gang. Det er skønt, I stadigvæk ser en video og følger lidt med i dem og synes, de er spændende. Jeg glæder mig til at komme ud og køre Crawler-koppen og møde nogle af jer derude i den virkelige liv og kommer til at køre noget sjovt kørsel med de her biler. Men ellers så var det var det for den her gang, og vi ses derude. Det er en af de andre. Kan det? Det er en af de andre.
Du skal have venstre for det til anden side her. Kom her. Yes. Og så lige før bagdelen, der skal lige sådan lige springe sig op. Ja. Ja, så bare lige før der kommer op. Helt hernede. Lige her. Ej, først skal lige så noget spørge, hvor jeg fik en gas. Så de kommer op. Det er meget mere gas. Ja, prøv bare. Ja, det er lige her. Så det er ingen røver i frontalen derfra. Men den burde jo ikke sige noget. Når... Ja, men den er stået af. Den står bare og drejer rundt. Men den virker jo fint nok. Altså... Ja, men det er jo en af servernes en af dirrene. Ah. Capito! Ja, det er sådan ud af siger. Det er tungt. Så må du tage en af de server der, så skal jeg over på kiget. Jeg synes, den er blevet lidt træt. Det bliver det pudsel. Han falder lige i søvn lidt, faktisk. Ja. Jamen, hvis det er standard, så burde det jo... Der kommer breakeren. Så er det sådan en fundkanals der til. Og så må der være dem der til. Så kan du godt knalde dem sammen. Ja, men det er jo dem, ligesom jeg snakker om. Sådan, du. Hvad er det til den nu? Prøv lige at se, Henrik. Det er anden gang, og så gør han det bare og snurrer lige. Sådan. Så er det så bare det, hvad det er for en, der... Ja, hvad for en, der er røde. Ja, nu er der noget, som er ude. Den er helt forkert også i forhold til den, jeg har. Ja, der kører spidsen over den anden side. Nå, hvad er du vant til? Har du flamt til, eller hvad? Nej, jeg har stukket den. Altså, jeg kan se, hvad sådan en farveledning er, der kommer ud af den. Kan du ikke? Jo, men egentlig, fordi jeg undgår at tage din spær, eller? Jeg mener, at vi bare... Den her, nu gør den ikke noget. Okay, fint. Det var jo heldigt. Jeg tænkte, det var enten den første eller den sidste. Hvad var det så, der var stået af? Den bare gået løs. Det var det. Gear. Saven til gearet. Ja. Som er død, eller bare har gået fri? Er den færdig? Jeg tog den bare fra. Den skal nok lige kigge efter en ny. Så er det heldigt, du har en helt bil i reserve. Du har det. Du prøver noget af på en frit. Du har det, de der 2-4 hunde. Ja, så det er jo bare pille af, så bruger en af dem. Det er også et kvinde i ædelen, som er den bedste første, hvad man giver.
Det ved jeg så heller ikke. Jeg tænker, at vi har... Hvad siger du? Det er bare en sjov. Det kan godt være, det kan. Sådan der. Så skal vi ikke pakke op af træet. Det er faktisk det, den kontrol, der er på. Kommer du lige med en fod? Jeg kan ikke trække længere end der til. Så skal man nok have lidt mere, ja. Du har ikke noget ord. Jeg har jo skrevet dem sådan, vi er på stedet. Sådan. Ja, ja, men I kan jo bruge et hul. Et hul for mig. Okay, så hang den der. Jeg skal også se, så går vi langs. Det er kun lykkes mig én gang. Fedt.